en og samme drøm, nemlig at spille på A-landsholdet. Og det går nu i opfyldelse for dansk-palæstinensiske Hani Nabulse fra Kokkedal. Efter videooptagelser med hans talenter på banen blev lagt på YouTube, så fik han et opkald. Han var nemlig blevet udtaget til landsholdstruppen for Palæstina. Hani Nabulse har fået et tilbud, han ikke kan sige nej til. Jeg glæder mig helt vildt til at se, hvad der venter mig dernede. For nylig ringede formanden for det palæstinensiske fodboldforbund og spurgte, vil du spille på vores landshold? Jeg tænkte, lad mig en sjov med mig. Jeg spurgte ham faktisk, at det er U20-landsholdet. Så fortæller han så, nej, det er A-landsholdet, du skal med. Så tænkte jeg, nå. Så fik jeg lige en klump i maven, og jeg tænker, det bliver stort. Til daglig spiller 18-årig Hani Nabulse højre bak på Lyngbys U19-hold. En ven lagde disse optagelser af Hani på YouTube. Det blev også set i Palæstina, og der kunne de lide, hvad de så. Jeg har aldrig prøvet at spille det slags fodbold nede i Mellemøsten. Det har jeg aldrig prøvet. Jeg har været i Europa, så jeg blev født her i Kokkedal, i Hørsholm sygehus. Jo. Nu er det tid til at vise den arabiske fodboldverden, hvad han har lært. Jeg skal ned og bruge min krop og skubbe og vise, at det jeg gerne vil, det er bare gå til den. Ikke være bange eller blive skræmt, hvis jeg ser en stor 2 meter høj spiller fra Syrien. Med fuldskæg, eller han har, så skal jeg ikke blive skræmt. For Ali Nabulse er sønnens udtalelse til Palæstinas landshold særlig ærefuld. Det er min far. De er alle sammen det der hår der. Mikrofonhår. Fra 1978 og 4 år frem spillede Ali Nabulse på det palæstinensiske landshold. Jeg er meget glad, at ham spiller. Fordi nu og Henning, jeg tror, de har stor chance. Fra det trygge mod det ukendte. Om en time sidder Hani og Ali Nabulse i flyet mod Istanbul og derfra videre til Jordan. Også i dag følger de begivenhederne i området. Israels militær dræber Hamas-chef. Sådan er det dernede. Det har foregået i 60 år nu, den krig. Så jeg synes, at de er i gang med et godt projekt dernede, hvor de vil samle et godt landshold. Så der kommer fokus, kommer væk fra krigen og alt balladen dernede. Selvom Hani Nabulse siger farvel til chancen for at spille på det danske landshold, er han sikker i sit valg. Jeg har også tænkt på, at Danmark så ikke har kontaktet mig. Og nu har jeg fået chancen på Palæstinas A-landshold. Den vil jeg ikke lade gå til spil.